Der foregår i disse år en stille revolution på det globale arbejdsmarked, og uden du måske har lagt mærke til det, deltager du med stor sandsynlighed allerede i den. Der er altid mange årsager til, at revolutioner opstår, men hovedbrændstoffet til denne skal findes i den udvikling, som vi i de seneste år har set inden for højhastigheds trådløst internet, smartphones, tablet-PC'er, iPads og cloud computing. Hvis du reflekterer over det et øjeblik, mærker du det allerede på dig selv, og kan se det overalt omkring dig, i bussen, på toget, i lufthavnen eller på en bænk i gågaden. Grænserne for hvor og hvornår vi arbejder er i opbrud. Man taler om to typer medarbejdere inden for det, vi i mangel af et bedre ord stadig kalder kontorarbejde. Procesarbejderen og vidensarbejderen. Og vi tror, at det er vigtigt, at vi fremadrettet erkender disse to gruppers forskellige behov på arbejdspladsen. Man taler også om, at der er 4 generationer på arbejdsmarkedet i dag. 4 generationer med en ganske forskellig tilgang til kommunikation, normer og IT-hjælpemidler. Men hvad der måske er meget mere interessant for den stille revolution, er det faktum, at vi lige om lidt kan byde en generation velkommen på arbejdsmarkedet, som aldrig har kendt et liv uden mobiltelefoni, internet og sociale medier som en del af deres hverdag. I 2008 dokumenterede den amerikanske rådgivningsvirksomhed Gensler, at vi allerede dengang maksimalt brugte 59% af vores tid på fokusarbejde. Den resterende tid blev fordelt med 22% på samarbejdsrelateret arbejde, 6% på socialisering, altså på at danne netværk ind og ud af virksomheden, og endelig 4% på indlæring under forskellige former. Britiske The Gartner Group har kigget på denne udvikling over tid, og konklusionerne er ganske klare. Vi bruger markant mindre tid ved vores skrivebord og mere tid på at kommunikere uden fysisk at sidde over for hinanden. Og andelen af det arbejde, vi udfører uafhængigt af tid og sted, er ligeledes i hastig vækst. Tillæg disse data det faktum, at den gennemsnitlige virksomhed maksimalt har 60% af deres skrivebord besat på et hver givet tidspunkt, og så begynder der at tegne sig et billede af, hvilken gnist, der antænder revolutionen. For nu at sige det så enkelt som muligt. Den gennemsnitlige medarbejder sidder under halvdelen af tiden ved sit skrivebord. Alt tyder på, at fremtiden bliver mere mobil, mere trådløs og mere global. Og lige om lidt kommer der en generation af mennesker ind på arbejdsmarkedet, som ikke kendte verden, før den blev wired. Og i alt dette tror vi på, at der findes muligheder for dem, som forstår den nye verdensorden. Så hvad hvis nu vi forstod, hvor vi er på vej hen? Kunne vi så skabe bedre produkter og løsninger til vores kunder? Arbejdspladser, som i højere grad adresserede de reelle behov, som deres brugere har. Samtidig med, at vi i stedet for at bruge vores kunders penge, investerede dem og bidrog til deres bundlinje år efter år efter år. Vi kunne starte med at udnytte de områder i virksomheden, som ellers har stået uudnyttet hen. Et moderne landvindingsprojekt for kontordomiciler. Så kunne vi overveje at ophæve i hvert fald nogle medarbejderes ejendomsret over et bestemt skrivebord. Husk, at dette er en ledelsesbeslutning, og at den rent faktisk i sit udgangspunkt er økonomisk funderet. Vi kunne overveje, om alle indvendige rum skulle have vægge af gips eller glas. Vi kunne også overveje, om et rum i det hele taget skal have vægge for at være et rum, og vi skal gøre tingene indefra og ud, i stedet for udefra og ind. Vores målsætning er at levere vidensbaserede, værdiskabende og procesorienterede indretninger til en stadigt voksende skare af tilfredse kunder. Hvis vi tillader os selv en lidt humoristisk tilgang til det, kunne man sige det sådan her. Skrivebordet er i darwinistisk forstand en truet race. Disse tekniske hjælpemidler er i overført betydning lig med sådan en her. Og vi vil gerne være blandt dem her. I galleriet her på hjemmesiden kan du se nogle af de produkter, som vi bruger i dette arbejde. Du har også mulighed for at kontakte os for et uforpligtende møde om, hvordan I forbereder jeres virksomhed på fremtidens arbejdsmarked.